Oplysningsperioden er en periode, der går fra 1720 til 1800-tallet i Danmark. Det er en periode, hvor der ude i Europa er et forestående opgør med enevældet og kirkens magt. Det er en periode, hvor fornuft, videnskabelig metode, egen erfaring og tanker, der bliver udviklet mellem folk, står i højsædet. I England har John Locke skrevet et stort værk om, hvordan at føre retfærdig regeringsførelse. Adam Smith skriver om, hvordan man kan få samfundet til at hænge sammen som økonomi. Og Rousseau skriver i Frankrig om, hvordan samfundet kan hænge sammen gennem en række gensidige forpligtelser. Og han skriver ikke mindst om pædagogik. Immanuel Kant sidder nede i Tyskland, og der skriver han om etik og moral, og om hvordan man kan opnå fred. Herhjemme er den helt store figur, det er Ludvig Holberg. Han skriver i den indledende del af hans karriere 25 komedier til citater. Og det er blandt Den Stundeløse, Erasmus Montanus, Den Politiske Kandestøber, og som vi alle sammen kender det, Jeppe på Bjerget. I de komedier gør han lidt sjov med dels de gamle autoriteter, og selvfølgelig også overklassen, dem der har mere end dem, der er flest af. Han vil godt have, at man kan skabe et samfund, hvor man ved at tale om tingene og ved at gøre fornuftige ting rent faktisk opnår det bedst muligt for så mange som muligt. Han skriver også romanen Niels Klims Rejse til Jordens Indre. Og i denne her roman, der beskriver han en verden, hvor planeter i den indre jords hulrum er beboet af henholdsvis aber og af træer. Den planet, hvor træerne bor og hersker, jamen der går træerne rundt og er dannede og oplyste og meget fornuftige. De er et bevis på den fornuft, som Gud har indlagt i naturen. Og hvis mennesket bare kan afkode den fornuft, kan mennesket lære at leve ordentlige liv i et ordentligt samfund. Holberg skriver jo langt flere ting end det, men bliver mest kendt for sine komedier. Der er andre, der i perioden skriver til blandt andet Det Kongelige Teater. Der er en kvinde, en selvlært kvinde ved navn Charlotte Biel, som udover at være fransk-tysk oversætter, også skriver typisk moralske og oplysningsperiode stykker. Blandt andet om en mor, der har glemt, at, hvad der skal til for at være en god mor, og så, som får til opgave, at hun skal passe en kærlighedssyg mand. Og hun glæder sig rigtig til at skulle passe ham her, fordi det passer hendes behov for underholdning selv. Og ind ad døren træder hendes mand og hendes barn. På den måde lærer kvinden, at hun må blive en bedre mor, og hun lærer at komme til fornuft og ikke bare være styret for meget af sine egne lyster. Samme periode, der skriver Brorson salmer. Vi er nu i en periode, hvor kristendom har et form for pietistisk udtryk. Man ønsker, at det kristne protestantiske liv skal være præget af nøjsomhed, pligt, indsats og tilbageholdenhed. Brorson skriver så om Gud i det små. Han skriver op alt den ting, som Gud har gjort. Et meget, meget kendt værk, som også bliver sunget meget i den senere periode romantikken. Ambrosius Stubb skriver Den kedsom vinter gik sin gang, og han bidrager med mange sange og viser. Ikke mindst har vi Danmarks historiens første professionelle digter, lyrespiger og hvad det hedder forfatter. Vi har Johannes Ewald. Og han skriver faktisk historiens første selvbiografi, som hedder Levnet og meninger. I det her værk viser han, hvad han tænker om forskellige ting og sager. Og det har været en ny ting dengang. Husk, almuen, de fleste folk har ikke kunne læse, og mange har simpelthen måtte nøjes med at lytte til eventuelt lytte til, at andre læser op. Så er der en ting om oplysningsperioden, som ikke er så vidt udbredt, men som faktisk er ret fantastisk. Vi har kong Frederik den 5. Han inviterer det til debat i et dansk-norsk tidsskrift. Og den debat, der må alle komme til orde omkring, hvad de synes, der skal til for, at det danske samfund kommer til at fungere bedre. Og det fører rent faktisk til landbrugreformerne, til skiftereformen, hvor den måde, man fordeler jord og huse på landet, rent faktisk arrangeres på en ny og mere retfærdig måde. Og ikke mindst fører det til stavnsbåndets ophævelse. Så der er tale om
i den grad liberalisering og en retfærdiggørelse af det daværende forholdsvis magtprægede danske samfund. Så har vi jo den kendte Struensee, som benytter perioden til i 1770-1772, de to år han kan, der prøver han at indføre så mange reformvenlige love som muligt. Og han reformerer blandt andet det danske militær. Han får stort set hele det københavnske officerskorps på nakken af den grund. Men han prøver virkelig at lave lovreformer, som passer til oplysningstidens idéer om, at magt, enevælde og kirke ikke alene skal bestemme over folk. Nej, der skal noget mere til, for at vi mennesker kan gå rundt og bruge vores fornuft og i oplyst forstand danne os selv til at skabe de rigtige løsninger på de problemer, der nu var. Oplysningsperioden er en periode, der ender med en tilbagerulning af mange af de fremskridt. Og faktisk indvarsles romantikken som periode fra 18 til 1870 egentlig af, at for eksempel en Heiberg bliver landsforvist, fordi han har kritiseret statsmagten for åben mund. Den hævdvundne ytringsfrihed er pludselig ikke så populær mere, og man føler, man må stramme op. Måske er det grunden til, at romantikken i den grad har et nostalgisk livssyn, og igen retter blikket mod Gud, men samtidig begynder at have en største læserskare på litterære værker som eventyr osv. Prøv at kigge på siden nedenunder. Der findes en del detaljer, du kan anvende. Rigtig god fornøjelse. Hej.